Godmorgen alle sammen og velkommen til den her vlog. I dag er det lørdag den 6. oktober. Klokken den er 12:31. Så kan man godt sige godmorgen. Når det er lørdag, så kan man godt. I dag, eller lige nu, ligner jeg en jegner. Som I nok ved, så er min fucking nice cool veninde Emilie B. Emilie Britting, hun har lavet en tøjkollektion med Naked. Så ja, jeg har så været så heldig at skulle være med på det her shoot. Hvorfor skal jeg sige alt det her, når jeg ser så ud? Jeg har lige spist nogle hash browns, kalder jeg dem. Altså, det er ikke hash. Det er sådan nogle, jeg ved ikke, om I kender dem. Ja, så har jeg lige spist. Tak. Vold godt. Party. Yeah, world is okay, så jeg skal lige sådan rydde lidt op og sådan noget der på mit værelse, fordi at der er virkelig rodet. Eller sådan, der er mere sådan støvet, så jeg skal nok lige sådan have gjort lidt rent. Jeg har lige fået lagt noget makeup, og det er sådan, vi fik sådan guidelines på, hvordan det skulle være. Og sådan, det var meget bare sådan lidt det, som jeg normalt sådan plejer. Det skal være meget naturligt, og vores hår, det skulle egentlig bare være sådan helt glat eller sådan lidt bølget-agtigt. Og så tænkte jeg bare sådan, jeg har sådan lidt det hele i mit hår, så det gad jeg ikke gøre noget ved. Jeg glæder mig faktisk virkelig meget. Men så tænkte jeg egentlig bare, at jeg ville tage med på den her dag, fordi jeg tænkte, det kunne være sådan ret grineren at se, hvordan sådan noget foregik. Galt for Tumblr. Ej. Jeg fik faktisk også at vide, at jeg lige skulle pakke noget makeup, så jeg kunne sådan touche op i løbet af dagen. Ja, så det vil jeg lige gøre. Okay, så det her, det er mit outfit. Jeg har nogle sko fra Fila. Mine bukser, de er fra H&M. Min jakke er fra Bash. Og min den her trøje herinde, det ved jeg faktisk ikke. Brandy Melville eller sådan noget der. Og min taske er fra Balenciaga. Jeg står lige i den her gård og venter på, at Emilie kommer ned. Jeg aner ikke, hvor man skal gå ind. Det er et hotel, men sådan, jeg kan ikke se, hvor der er en reception. Jeg ved ikke, om jeg står det rigtige sted. Hvad tid? Ad. Før jeg må det klart. Altså, jeg er virkelig intet. Sweet? Ja, så får jeg det. I går, så står jeg dernede. Jeg skal bare have mit værk. Oh, the sweet? Ja, yeah, ja, det er det. Okay, yeah. I think we're done now. Okay. Perfect. Disgusting room. Wow, hello. Ej, hvor fedt, Emilie. Jeg har fucking del. Jeg har faktisk chokolade fra i går af. Den er tydeligt givet af, den her ikke, så det er virkelig chokolade. Lige nu står vi i receptionen og venter på, at hele crewet kommer. Vi skal lige få noget sådan, vi skal lige have noget lunch, inden vi skal videre på shoot, som er i Hillerød. Hun er om 2 minutter. Hun er lige kommet. Så lige nu der er os piger og crewet blevet hentet i en taxa. Vi er så på vej op til vores location i Hillerød. Let me get out of here. Nå, vi har lige kørt i bil i sådan der. Og Christine gad vel, så kan vi alligevel sådan der. Ej, Christine, hvor er hun? Nej, så her, Christine. Hallo, jeg også. Vi har lige kørt i sådan 40-30 minutter. Nå, jeg tror, det er det her gule hus, vi skal være herinde. Så lige nu skal vi bryde ind. Bryde ind? Jamen, det der vil nu. Der er allerede noget. Ej, hun er vildt sjov. Vi er lige ankommet til huset. Og det er lidt mærkeligt bare at være i en eller andens hus. Men det er i hvert fald vores location. Spændende. Ej, man kan sgu ovenpå. Så det var ikke bare helt. Ej, jeg kan godt lide den sådan stilen her. Ej, der er sgu da fucking fedt. Det er sådan, du ved. Det er sådan, at jeg vil have en københavnerlejlighed, når jeg flytter hjemmefra. Jeg elsker trummer. Ej, det har jeg lige lyst til. Ej, hvor fedt. Ej, ad, det bliver sådan. This is our model lunch. Så lige nu, der har vi skulle lave 2 sandheder og en, hvad hedder det? Falsk. Falsk. Ja, en løgn. En løgn. Og vores liv, som vi skal bruge til sådan noget Instagram. Social media. Social media. So here we got Asil. This is a really disgusting brand. And this is Matthew. He's our photographer. Jeg ligner en eller anden skøjter. Nej, jeg ligner en, hvad hedder det? Stewardesse, det er en skøjter. Det er en skøjter. Jeg lugter soft running, du lugter ostepops ud i bunden. Det er hold kæft, den skulle kysse. Kan man godt lugte det? Mm. Ej, ja, man kan. Kan man også med mig? In here we got the clothes. Okay, I think I would have you in this one. Okay. We've got all here. Yeah, I think I skal starte lige live, så I skal bare lige sådan sådan. What? Nothing. Just for my vlog. Okay. Med den style, det skal du tage på sammen. Yeah. We're gonna use the same garments several times for different looks. Perfect. Åh, den er stor til dig. Ja. Det er sådan lidt underligt at have noget tøj på, som man ikke selv har valgt, ikke? Ja, vi har lige fået tøj på. Jeg har en nattøj, og Katrine, du er bare fucking lækker. Jeg kan altså virkelig godt lide den her. Er det ikke den samme, jeg har på?
Jo, du har den bare i sort, og så er du de her. De sidder røvgodt på dig. De er sådan lidt store, synes jeg. Jeg kunne ikke gøre på mine på. Ej, hvad for en er min? Det er din, og det er min. Dit lys er helt anderledes. Party. Temaet til det her shoot, det er jo lidt, at vi skal holde en fest. Yeah, we got some vodka drinks. Jeg ved det ikke. Faktisk. Ja. Der er kun en lille smule i. Ja, okay. Hello. Okay, vi er lige gang med shoot. Og sådan er det fucking det, man. Vi skal bare stå og danse og feste og drikke og sådan. Det er cool. Det her er seriøst noget af det fucking sjove, så jeg har gjort. Jeg har lige fået Red Bull i hele mit ansigt, fordi at gængelig flip. Okay, så nu skal vi lave noget IGTV. Are you going to sit in the couch? Okay. Ja. Anna spiser det bedst. Nej. Men jeg kan godt lige tage dem af, så er der saft på. Vi får lige noget pizza, og vi har lige filmet sådan noget til deres IGTV. Og fuck, det var grineren. Så skal vi snakke engelsk. Og vi følger ikke ud af grin. Nej, har du oplevet med? Nej. Så vi har lige været udenfor og skyde nogle shots af, hvor vi sådan... Hvor vi kommer gående ned ad vejen med sådan en pizzabakker i hænderne. Og jeg synes, det bliver fucking nice. Den her kjole er noget af det strammeste, jeg nogensinde har på. Jeg står seriøst bare og suger alt ind, og min bryster bliver bare fuldstændig mæst. Digital media på social media. Ja, og sådan, når vi snakker sammen foran dem, så snakker vi også engelsk. Fordi sådan, så forstår de, hvad vi siger. You know, so like, we're just fluent in English right yeah, now. Yeah, we're so good. We're so good at you English. You can't even, like, imagine, because it's so amazing. Jeg tror lige, jeg ikke har taget min underbuksbog, men det hedder jeg. I need to fix this bun. Det er en fucking klap kjole, og den er faktisk så klap mærke. Åh, men for at tage designet her lort. A lot. Ej, jeg ved ikke, hvad det er, men hvordan det kommer til at være det? Bare en døs. Det synes jeg, det mest er sexet. And Louise, oh, just what I'm doing. It just smells like this towel. Okay. This towel? Is yeah, my dick? I'm fucking glad. Det lukker så low. I'm out. Klokken, den er 20:10, og vi står i gang. Og ja, for resten så har vi switchet outfit igen for tredje gang. Okay, så lige nu der har vi taget nogle billeder, eller sådan, vi er stadig lidt i gang. Ja, vi er sådan ret trætte, klokken er, den er ret mange. Og
jeg smadrer op, jeg smadrer hele hytten. Vi er seriøst ødelagt en stol. Til dem. Jeg faldt igennem min stol, fordi vi skulle kravle over en mur, og så skulle jeg hoppe ned igen, og så faldt jeg bare igennem den der stol. Ej, den flækkede midt over. Ja. Og Emilie, hvad laver du? Du smadrer der. Hvad har du taget? Jeg gør det 5 gange nu. Hvad laver du? I'm feeling fat. I think I can stand you up here. Okay, så vi er så blevet færdige med shoot. Klokken den er 9:15. Så vi skal sende en taxi, så vi kan komme tilbage til København. Og så skal jeg egentlig bare til en fest på Stay Copenhagen Hotel. Og så skal vi ellers bare tilbage. Eller så skal jeg tilbage til hotellet og sove. Ja. Driller vi dig? Hvor du er det her, skat? Misa, du er blevet Insta-fame nu. Vi købte 2, og så troede vi, at 2 af dem var... Hvem fanden set med? Grunden til, at vi lige har 12 kaniner, det var, fordi vi troede, at 2 af dem... Okay, så... Lige nu sidder vi i en taxa, og vi er på vej til København. Oh my god, shut up, you bitch. Oh my god, you... You're just disgusting. Okay, yeah, yeah. Godmorgen, guys. Nå, ja. Jeg har sovet her i nat. Mega luksus. Emilie og Christine, de sidder og ligger og sover lidt andet. Jeg ved ikke, om de er vågne. Jeg tror sådan, jeg har fået 3 timer søvn i nat, fordi at jeg valgte at tage videre til en fest. Men da jeg kom derhen, der var den allerede sådan slut. Og den var på Stay Hotel. Og, oh my god. Ja. Så, ja. Ej, det er mega fedt. Der sådan bare blev himmel, og så er der bare musik ud over København. Jeg kan lige vise jer det. Der er udsigten ud over Kødbyen, og så København er bare her, og det er vildt pænt, synes jeg. Og der er blå himmel, det gør mig også bare en ekstra glad. Jeg ser så død ud, for jeg har bare mega sådan klamt hår, og jeg har sovet med makeup og sådan noget. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, jeg kunne lide den her vlog og se sådan lidt behind the scenes på sådan en fucking underlig arbejdsdag, what the fuck. Ja, så ej, fuck, jeg tror, at billederne bliver ret gode. Men ja, vi ses.